tager den ene trådende på en nål. Så syr jeg med nålen ind igennem mit garn. Og det skal sådan være cirka en 3 cm hen. Så hiver jeg nålen igennem, så jeg har en lykke i den ene ende. Så tager jeg den anden tråd ind, tager nålen på den, starter med at gå igennem den lykke jeg lavede på den første tråd, og så gør jeg det samme ved at sy ind i den anden tråd, også cirka 3 cm hen. Hiver til, trækker nålen ud, og så har jeg mine 2 lykker, der hæver ind i hinanden, og så hiver jeg simpelthen mine tråde sammen, så de ligesom er samlet i de 2 lykker. For så er jeg ligesom sikker på, at de 2 tråde er blevet helt hæftet sammen, og der ikke er noget fare for, at de ligesom går fra hinanden. Og så har jeg jo sådan 2 løse ender her, og dem går jeg så ind til sidst og klipper af. Og her har jeg så en hæftning, jeg så kan strikke hen over. Den er især god at bruge på noget tykt garn.